Ulla, Camilla og Dr. Kim, Polarpatruljen. Bring, bring. Ja, hallo, det er Dr. Kim. Ja, nå, virkelig. Ulla, Camilla, der er et klima i knibe. Gisp! Det er Nordpolen, den er gal. Der er en isbjørn, der er strandet ude på havet. Grunden til, at isbjørnen er i fare, er global opvarmning. Varme fra solen rammer jorden og varmer den op, mens alt den CO2, vi udleder gennem bilos, olieudledning og landbruget, gør, at varmen ikke kan slippe væk igen. Så bliver det bare varmere, og isen begynder at smelte. Kim, hvad skal vi gøre? Ved jeg sgu da ikke. Tænk jer op. Vi kan lave cyklen om til en raket, der kan trække solen væk fra jorden. Vi kan putte alle isbjørne ind i et kæmpe køleskab. Kogekraft? Nej, nej, nej. Det vil kun gøre det værre. Men hvis I kan finde en løsning med noget sol- eller vindenergi, for eksempel, så kan I måske redde isbjørnen.